Hej alle sammen. Velkommen til min video. Jeg er lige i gang med at pille nogle løg, som I kan se. Jeg skal nemlig have lavet nogle frikadeller. Jeg har købt en ordentlig portion hakket svine- og kalvekød. Og så vil jeg lave en stor portion frikadeller, så der er både til varm mad, og så er der også til pålæg. Jeg synes, det smager bare så godt som pålæg. Så her der bruger jeg min elskede foodprocessor. Og det er godt lige at skære løgene lidt i stykker, inden de kommer i, så hjælper man lige lidt på vej. Men altså ellers så, den her skære der er inde i, den er utrolig skarp, så I kan se, at det går bare lynhurtigt med, at så er de blevet finhakket. Så det er få sekunder, der drejer sig om. Og ellers så er det bare i med kødet. Og det her, det er en dobbelt portion. Jeg har skrevet nede i beskrivelsen, der kan I se et link til opskriften. Og der er det jo bare, men altså jeg laver så dobbelt den her gang. Så 2 teske salt, og normalvis så er det bare 1 teske. Men det passer, jeg har tit lavet dem her, så det plejer at passe. Og så blender jeg ellers bare ind til, at farsen er sådan blevet lidt fast, og så kommer alle de andre ingredienser i, og det er jo æg, ligesom her, og nu er det dobbelt, så det er 2 æg. Og så bruger jeg rasp, men altså jeg har også før brugt mel, eller havregryn kan man også, og så mælk. Det er cirka 2,5 dl, der kommer i den her. Og så plejer jeg lige at tjekke farsen, om den er blød nok. Her der tilsætter jeg faktisk lidt ekstra mælk i. Det ser man så ikke. Men den er sådan lige til den stive side, man kan sige sådan. Så 2 spiseskefulde fedtstof. Jeg bruger bare det her flydende margarine. Så du kan bare bruge lige det, du har lyst til. Men jeg har tit sådan lidt tanker om, at ikke alt for meget mættet fedt, så derfor så bruger jeg tit det. Og ellers så er det bare form frikadeller med en ske. Standing underneath the lights, look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. Yesterday has gone to sleep, so all that's left is you and me. I can promise you're the only thing I see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream. Quiet voices in the night. Time is running out of sight. A lonely wind is passing by, tries to carry all the whispers that it finds.